På vores smilende turné i Mellemøsten ankom vi en sen aften til Arabiens perle, Oman. I bestræbelserne på at komme på nye eventyr, opsøgte vi en markedsplads i en mindre by. Vi fandt en lokal chauffør, der havde mod på at køre os ud i en af Omans kæmpe store ørkener. Ørkensandet var stegende og vejen ufremkommelig. Vi har i mange år haft en drøm om at opsøge og opnå venskaber med fjernboende beduiner. Vi gik derfor målrettet efter at finde en lokal ørkenfamilie, der mindst af alt havde forventet et besøg af to mærkelige danskere. Et syn, der umiddelbart skabte lidt forundring. Heldigvis åbnede de deres hjem og inviterede os indenfor. Men har man aldrig tidligere set et trylleshow, så kan det i starten være en lidt skræmmende oplevelse. Heldigvis tøede dansk musik hurtigt stemningen op. Så aftenen endte i fælles latter mellem folk, der bor tusindvis af kilometer fra hinanden. Når jeg siger 1, 2, 3, skal du sige ding-ling-ling-ling. Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ding-ling. 1, 2, 3. Ding-ling-ling-ling. Ja. Okay, 1, 2, 3. Ding-ling-ling-ling. Ja. 1, 2, 3. Nej. 1, 2, 3. Ding-ling-ling-ling. Ja. 1, 2, 3. Ding-ling-ling-ling. Okay, that's good. Take a look. Now there's color. Og næste morgen stod vi op hos vores nye venner og udvekslede glæder fra vores forskellige liv. Liva. Livia? Liva. Liva. Liva, ja. Good. Ja. En teddybeer. Teddy. Ja, mamma way. Mamma way. Ja. Mamma way. Mamma way. Yes, exactly. Tryllekunstneren måtte dog sande, at ikke alle i Omans stegende ørken var lige nemme at imponere.